Folkens, det er lige mig igen her, som I kan se på min, jeg ved godt, jeg lavede det på video til mig, den er langt blevet, altså en video med InDesign, det er det, jeg arbejder inde, som I kan se, jeg laver en video i billeder, og her var det, Kims morgenbygget, og jeg gør godt nok, og det er kæmpe, der har lavet det, og sådan set det, og jeg bliver skidesur, det er sad ved en tid, så det er, og Kim han har sagt, jeg ikke må gå på nettet, for hvis jeg går på nettet, så bliver vi rigtig meget uvenner. Og det, som I kan se, det her, det er alt det her, jeg har lavet inde i min map igennem tiden. Så nu skal jeg lige til at tænke. Så det var en sådan måde til at tænke, og det er som I kan se, alt det her har jeg lavet. Og jamen, det var den her video for mig. Vi ses i næste video. Hej hej.